Skal du på Roskilde i år? Ej, jeg tror altså 2025, det blev mit sidste år på Roskilde Festival. – 2025 blev heller ikke vores sidste år på Roskilde Festival. For Camp Klimabold skal tilbage for flere år i streg. Sidste år var det vildt, men i år der bliver det endnu vildere. 3 år i streg har vi holdt festivalens største høvdingboldturnering, og vi har tænkt os at gøre det igen i år. Banen bliver kridtet op igen, vi har linet op med fede præmier, og der er selvfølgelig drikkevarer til både tilskuere og spillere. Vi husker selvfølgelig altid at affaldssortere. Rydde op i camp og rydde op efter vores ven. Og vi genbruger altid vores høvdingbold. Vi ses på Roskilde Festival 2026!